Bum, du. Hold nu kæft, det er for fedt det her, mand. Ja, du er sindssygt, det er vanvittigt. Nå. Det der sker. Jeg får jo altid feber, når jeg har skudt. Hold nu kæft, det er for fedt. Nu skal jeg nok tage mig sammen. Det der sker, det er, at jeg har siddet i det her stigetårn. Hvad fanden kan vi kalde det? Stige? Jeg ved ikke, hvor mange timer. Det er pisset ud med råvildt. Langs skovkant, der går en å hernede. Den mark til højre, der er masser af råvildt herovre, bla bla bla. Nu skal jeg nok komme til sagen. Nå. Men hvis det sker herude, så skal det ske derovre fra. Der er 220 meter derovre, så der er halvlangt. Nå. Så sidder man her. Så kommer der kraft, der er en spidshjort løvende her. Det var så et par timer siden. I morges, jeg har været derude siden klokken 2:15 eller sådan noget. Nå. Så heroppe, der kommer så 3... Jeg ved ikke, hvad jeg vil sige. Nu skal jeg nok komme til sagen. Der kommer 3 dyr deroppe, og lige pludselig kigger bukkemanden ud. Og jeg følger ham faktisk op langs kanten derovre, så langs læhegn deroppe. Kan sgu ikke rigtig komme til skud, og der skal jo være 130 meter op til skel. Og jeg kunne ikke lige finde ud af det. Nå, men så da han bliver væk herom bagved, så venter jeg bare på, at han kommer ud der. Det gjorde han så ikke. Så har jeg siddet i en time, så jeg tænkte, nu bliver der fandme til klokken 9, for jeg vil have, at han skulle være her. Men så kigger han så ud. Lige herhen. Faktisk der, hvor I kan se, der er lige forskel på de 2 marker. Og det gik så altså i ret stærkt. Han kom gående op, bang, skrald. Tegner for en fin kugle og løber 30 meter. Og så kan jeg lige se, at han hopper derinde og smider sig. Hold nu kæft, mand, hvor fedt, mand. Altså, så vanvittigt. Jeg skal så sige, at jeg kunne skyde mange bukke, men det her, det er min danske buk nummer 20. Så den skal monteres. Den er sjov, og det er derfor, vi kun har ventet på den. Vi har faktisk flere, der har ventet på den. Den har en knækket stang eller et eller andet. Og han har kraftedeme været lumsk. Jeg tror, han er eller gammel, det ved jeg sgu ikke. Jeg tror ikke, det er en ung buk. Skal vi ikke gå ned og se på sagerne? Hold nu kæft. Fedt. Yes, det er, hvad vi har røget af cigaretter i dag. 1, 2, 3, 4. Det var sgu ikke så meget. Pepsi. For du så lækker. Hold nu kæft. Navnet er Carsten Bag. Og der er bønner i. Ja. Det kan du få for en krone. Pau for helvede, hvad er det for nogle hjemmelavede kugler, du har solgt på hele taget? Du sagde lortet, det væltede på stedet. Kan du få for en krone? Det er den eneste morgen uden noget, og jeg lever. Hold nu kæft. Ej, hvor er det fedt, når man kun har gået efter ham. Man har ventet så mange timer, det er jo vanvittigt. Nej, det var ikke det. Okay. Hvor fanden var den? Var den ikke her? Bum. Der sidder min kugle. Der er fint svejs. Jeg ved ikke, om folk kan fornemme det. Det ser noget smus ud. Det kunne godt være maven. Pislort. Hvor ser der? Der ligger noget lever, der ligger der. Undskyld til vores landmand. Prøv at se. Bum, du. Der er kuglen. Fortsæt. Hold da kæft. Fejs. Kan du få en kugle?
Svejs. Og fanden var den slog på koldbødt, så han. Nu skal der her omkring, var det ikke? Jeg ved, om der får et chok, hvis han rejser lige om lidt. Han slog nogle koldbøtter af. Der. Nej, han er død. Bum du. Bum, bum, alum, bum, bum. Øj, det er noget maveskrammel det her. Nej. Ej, han er sjov. Han er sjov. Han er sjov. Kom her med den. Han er sjov. Han kan vi godt lide. Han er skæg. Jeg skal ikke lige kæft det store dyr, mand. Næsten helt sommerpæl. Prøv at se her, venner. Prøv at se her. Prøv at se her. Prøv at se her. Han er skæg. Han er skæg. Han er sjov. Bum, du. Han er høj. Han er sæt, men godt nok fin. Han er sådan rigtig fin. Kæft, det var godt, vi ventede på ham, mand. Ej, hvor er det fedt, det her. Min nummer 20. Ej, det er lige før din montering, er det ikke? Bum, du. Han er godt nok. Kæft, han er kraftig. Ej, han er fin. Ej, han er sjov, mand. Fuck, hvor er det godt. Hold nu kæft, det er godt. Det der, det må være. Hvor lav skid er han? Jacobsen, der er sgu ikke længere ned. Ej, han er fin, mand. Ej, hvor er han fin. Det er helt genialt. Vi slutter lige herfra.